Tube. Kom lige væk fra banen. Undhakket! Nå Mads, I har lige spillet jeres anden kamp i dag. Hvordan synes du, den gik? Det gik sgu meget godt. Jeg synes ikke, det var så gode, men vi spillede rundt, og det gik godt. I har spillet to kampe i dag. Hvordan var den sidste kamp i forhold til den første? Det var rigtig skidt. Den sidste kamp? Nej, den sidste kamp. Der spillede vi godt, men den første kamp, der spillede vi rigtig ringe. Hvad var forskellen på de to kampe? Vi spillede mere sammen i dribblet af for mig end i anden kamp. Har du scoret mål i dag? Et! Sådan. Ja, sådan. Er du fri for skade, og hvad skal der ske i morgen? Ja, det synes jeg. Hvad skal der ske i morgen? Vi skal vinde. Ja. Grillpølser. Hvordan vinder I morgen? Vi vinder. Vi spiller godt sammen. Og tæve. Tak for det, Mads. Der er noget, du skal have grillpølser nu. Ja. Du har bestilt whisky. Ja. Ja. Men have en god aften så. Ses. Og tillykke.